Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage. I dag der står jeg ude foran Magasin, fordi jeg skal ind og finde mit pølsehuppen-outfit. Og så skal jeg også få lagt en pisse lækker makeup af Bobby Brown, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Vi er i hvert fald på anden sal, så der synes jeg lige, at vi skal smutte op. Vi prøver at lede efter, det er nogle bukser. Og de bukser, som jeg gerne, eller de bukser, som jeg har in mind, sådan nogle lidt, altså sådan nogle helt normale businessbukser, habit bukser, hvor det var jo kortet, i sort, og så en eller anden flot top til. Så det er sådan det første, og jeg tror, at de har noget hernede i den anden ende. Jeg tror, de har nogle nede i Woodwood, fordi jeg var nemlig inde på nettet, og så så jeg dem, så, og det så sådan ret fede ud. Jeg elsker, at de er mega på mode. Det er sådan, hvor der er sådan en ving ned her. Dem er... Ej, de er også fede, de det var dem her, jeg spottede. Men jeg ved ikke, om de sidder stramt. Altså umiddelbart ser det, ligner det, at de er sådan lidt loose. En 34. 36. Det her, det er sådan nogle, der er sådan højtaljede. Så jeg tror, jeg tager en large, fordi der er sådan en bånd her. Og så kan det altså sådan stramme lige sådan i taljen. Så de sidder perfekt, men stadigvæk har de der loose fit, som jeg godt kan lide, at beatbukser har. Og nu tror jeg bare lige, vi skal lede efter en flot overtop, eller sådan en top. Og jeg tror, jeg sådan fandt en her nogen, så der kan vi prøve at nå. Jeg tror lige, vi smutter op på 4. sal hurtigt, fordi der er Samsø, og de her plejer altså at have sådan en flot top eller sådan noget. Så vi synes lige, at der er noget lidt bedre end det her. Så der var ikke lige mere, jeg sådan kunne finde. Så jeg tror bare, at jeg vil prøve det på. Jeg kan ikke lige helt passe nogle af de bukser, jeg har valgt. Okay, så jeg lever lige ud og finder nogle andre. Så det her, det er det endelige resultat. Og jeg synes lige, at jeg vil sådan forklare, hvad jeg egentlig har gået med. Den her trøje, den er fra Samsø. Så har jeg de her mega lækre bukser fra Acne Studios. Og de sidder bare helt perfekt. Og så til allersidst har jeg de her sko fra Gestus. Så det her er det færdige resultat. Så nu synes jeg egentlig bare, at vi skal gå ned og få lagt noget makeup. Jeg tænker, at jeg skal have sådan en lidt nude makeup eller sådan lidt neutral. Hej. Hej, Louise. Velkommen. Tak. Så det, der sker nu, er, at jeg skal have fjernet alt min makeup. Og så skal jeg lige have lagt sådan noget base-relateret. Så nu har hun lige fjernet alt min makeup, og nu skal vi ind. Eller, så bare i gang. Vi går i gang nu, ikke? Ja. Eller du skal lige have... Absolut, vi har renset om makeupen. Ja, ja. Så nu skal vi tage et serum. Ja. Som förbereder huden för makeup. Och den är väldigt fin glöd. Och den beskyttar huden från allting som kommer från utsidan. Vi ska göra, vi ska finna din foundation power. Och i den här paletten har vi alla Skin Foundation Sticks. Ja. Hon tog inte sin award show för youtuber som är i Danmark. Ja, okej. Okay. Och youtuber de kan bli nominerade till forskjelliga kategorier. Är det första gången du har nominerats till... Nej, jag har varit nominerad LO. Och vunnit oh my god. Så jeg kan godt lide, når der er sådan lidt mere brun i det, så jeg ikke ser så bleg ud. Ja, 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 ja. Så det her ikke så meget spilse længere. Så jeg skal til at få lavet min bryg, og jeg vil gerne prøve at lave dem sådan der rigtig store og kusk... Nej, hvad hedder det? Kusk... Ja, med lidt der varm brun farve. Ja. Så mørk grøn, det smoky, ja. Så lidt glimmer. Ja. Og så gør jeg en rigtig dårlig eyeliner. Tusind tak. Tak, så meget fedt og held og lykke på guldtuben. Jo, tusind tak. Jettebra. Hej hej. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses til guldtuben.